Jamen her har vi Hubert, som jo er en hver lille frækkert. Det er sådan, at Hubert her, han fik jo uventet besøg, dengang vi renoverede vores søer. Og der kom jo 3 store beluga-stør ned og svømme her i anlægget, fordi at vi vurderer, at det kunne godt lade sig gøre. Odderne, de angriber normalt ikke så store fisk. De angriber ikke fisk, hvor der er fare for, at de selv kommer til skade. Og derfor så ser man tit, at for eksempel store geder, dem tager de heller ikke. Men da Oscar, eller Hubert her, han havde svømmet rundt med odderne i et par måneder, eller med størene i et par måneder, så var han ikke længere bange for dem. Og så begyndte han sådan at rende og prikke lidt til dem og bide dem lidt i finnerne. Og det var selvfølgelig ikke så godt. Vi prøvede forskellige metoder for at afvende Hubert med at rende og jagte de her stør her. Og havde egentlig fået ham vendt af med det. Og så var der sådan en dag, hvor en af vores dyrepas kom gående, så ser han Hubert her, han er i færd med at trække sådan 50 kilo stør op på land. Og så var vi altså nødt til at skulle gøre noget. Så var det jo så, vi ringte til Kattegat-centret og hørte, om de kunne hjælpe os med de her stakkels stør her, så de kunne komme væk fra ham banditten, der står derude.